Hej og velkommen til et lille review af 415. Jeg hedder Stilling. Ja, og jeg hedder Vejskar, eller jeg er Vejskar, nu skal jeg sige. Og vi vurderer spillet i følgende kategorier. Historie slash karriere mode, musik, lyd, grafik, gameplay, overall. Og vi vil starte op med at tage historie og karriere mode. Og til hvad vi synes omkring det i 415, og hvad vi synes, den er værd at få i karakterer. Hvad synes du omkring karriere mode, Ejs, indtil videre? Ja, men altså nu lige hurtigt en lille stille ting. Vi vurderer den på en skala fra 0 til 10, så bare så man cirka ved, hvad de tal, vi siger, det giver nogen mening. Ja. Men nu er det så altså, historie er jo som sådan ikke vigtig i FIFA, synes jeg, fordi det er jo ikke et historiespil på nogen måde, hvor det er vigtigt, at der er en historie i. Der er jo ikke For det handler jo basically bare om, der er jo ikke nogen historie, men man kan jo skabe sin egen historie som fodboldspiller i, om det så er singleplayer eller som træner jo. Start for en lille klub og så arbejde sig op, eller bare starte i en stor, hvis det er det, man vælger, så. Exactly. Det er jo sådan, det der er historie, men det er også derfor, vi kalder den historisk slags karrieremode, jo. Exactly. Det er en karrieremode, jo, men du er bare i en klub, manager, spiller, bygger dig op, køber og spiller til en klub. Ja, hvis du er en spiller, bliver du solgt til en anden klub, hvis det er det, du har lyst til at blive i en klub og blive en legende, ligesom Smile eller whatsoever. Kom til at vinde Champions League, for en gang, eller lege touch og score mål mod Manchester City. Det er lige meget. Ja, man, det er fucking kongen. eller historie, det er lidt det samme. Altså, du bygger et ry op, og det er sådan set. Du bygger din egen historie. Ja, så historiker jeg, det er jo det, det hedder. Men ja. Men. Hvad? Hvad jeg synes om det, eller hvad? Ja. Jamen, jeg synes, at jeg har altid elsket karriere-mode, og jeg synes, det er en af de årsager, hvorfor jeg altid vender tilbage til FIFA, for at se, hvad er der sket af indinger til karriere-mode. I år er der kommet indinger med i menuen, hvad må du søge på spillerne. Spiller gro-systemet er du anderledes, hvis vi siger, at spillerne gror hurtigere, så du ikke skal sidde i 3-4 sæsoner på at vente på dig, at en enkelt spiller går to op i overall, hvilket er super fedt der, men endelig kan du også at købe de unge spillere, som udvikler sig til et kæmpe stort potentiale, hvor før endda skulle nærmest siden svare kære, hvor den sluttede, som den går i år 2025, mener jeg, eller sådan en stil. Og så havde du måske på det tidspunkt endelig fået en spiller, der var lige så god som Messi eller Ronaldo, eller Zlatan Ibrahimovic, der er også lige meget. Men nu kan du måske få dem op på en 2-3 sæsoner, og så har du måske en, der er lige så god som Messi eller Ronaldo, anden på løber, han starter fra, hvor meget du spiller med ham. Så jeg synes, det er super fedt aspekt, at det kom med. Nyt spiller, søgesystem, så er det nemmere at se og søge efter spillerne. Ikke helt vildsåren fra 14'erne år til 15'erne, men det er nemmere at søge efter spillerne. Der vil jeg så godt lige lave en lille indvending der. Jeg synes, altså nu, hvad hedder det, jeg har selvfølgelig min spiller bare en karriere op at køre, der skal jeg jo ikke ligge at søge, men jeg har også en Silkeborg karriere, hvor jeg er træner. Hvor jeg synes, at godt nok edder man med det besværligt nogle gange, når man søger. Fordi jeg sad nemlig på tidspunkt, hvor jeg lige var inde og kigge på en hjemmeside for at se, hvad der var sådan young talent, som man siger sådan, ja. Som var oplagt at købe til klubber. Og fandt nogen, der passede på mit budget, hvor jeg så skulle prøve at søge på dem, og jeg kunne ikke finde dem med de navne, de havde. Fordi så var problemet, at de navne, de havde i ja, FIFA, som de blev gik under, det var ikke de navne, du skulle søge under. Så det svarer til, hvis man skulle søge efter mig. Og jeg hedder Vice Guy, whatever, Larsen, John, pisse eller mystisk. Og så kan du søge efter Ronny. Ja. Det var sådan, at man skulle finde dem. Det irriterede mig lidt, at det var fucking svært at finde dem, og jeg brugte røvlang tid på det. Men det er også så, jeg anbefaler, at man går ind og søger på klubben, og hvilken liga han spiller i, hvor han er fra, ja. Og så videre. For at få en mere detaljeret søgning, det er også klart, altså, hvis du bare søger på Larsen, så finder du rigtig mange Larsener i hele Danmark, jo, eller i hele verden. Ja, så problemet var egentlig mere sådan, at ja, når du går ind og søger på, det svarer til, når du går ind og søger, hvad fanden vil jeg, Hulk, der er kun én Hulk i hele verden, det ved vi alle sammen. Mm. Og så kan du ikke finde ham under det navn, så skal du ind og søge under et eller andet mystisk, Ricardo Gonzalez, et eller andet mystisk, altså, som ja, det der irriterede mig lidt, men det er jo en meget lille ting, kan man sige, at man kan hurtigt komme udenom det, hvis man bare lige gider at undersøge det, ja, bare gå ind og søge på klubben i stedet for. For ellers så synes jeg også, altså nu, jeg har ikke spillet FIFA siden Nintendo, så lige hurtigt havde FIFA 14, har været en halvanden måned eller sådan noget, tror jeg. Ja, det er omkring. Så jeg har ikke rigtig spillet karriere før nu her i FIFA 15. Hvor jeg så er i gang med min lille hyggekarriere der. Ja. Så ja, jeg synes faktisk det er rigtig fedt, og ja, man kan jo netop det der med, at man kan bygge sin egen historie, hvis man kan sige det sådan. Så man selv kan vælge også, om man er målmand, eller hvad du nu vil være, eller om du er træner, som sagt. Exakt. Om du bare bliver hjemme i lille Superliga, og være en skodet træner, eller om du var oppe i en rigtig liga, og rent faktisk få noget ud af livet, hvis man kan sige det sådan. Det er rigtigt. Også noget nye, jeg synes, det er rigtig fedt at komme til 4-15, det er, at de har formået at få Barclays Premier League licensen med i spil, vi har samtlige 20 stadioner, der er i England, der bliver spillet på, det vil sige, at det er ned til Burnley, og så op til Etihad, eller Old Trafford, eller Stamford Bridge, eller hvad hedder det nu, og så videre.
Og de har samtlige spilleransigter scannet ind i spillet, og det vil sige, at du kan få et, du får et rigtigt billede af Christian Eriksen i spillet. Det er ikke det er bare et eller andet mystisk spillergenereret noget. Mange spillere, som ikke har haft ansigter før i spillet, har fået det rigtige ansigt i spillet nu, hvilket er super fedt. Det er, at du får en autentisk spilleroplevelse, når du spiller med engelske hold, fordi at I alle sammen har et ansigt, og det er ikke bare et eller andet, som der bare er genereret af en computer, men det er faktisk et, de har sat og scannet ind og sat og modelleret med, så der, at det kommer til at passe perfekt ind i spillet, så der, at det er spilleren. Det synes jeg, det er super fedt. Det nye overlag, der kommer til, når man spiller med de engelske hold, to engelske hold imod hinanden, at man får dobbelt, som du ser i virkeligheden, altså de går virkelig all out med den licens, de har fået af den engelske Premier League, og jeg synes, det er super fedt. Det er en super fed tilføjelse, der kommer til. Så ja, det jeg skal i hvert fald kan jeg det er, at lysning til, super fedt. Så vender vi bare på, at vi får en multiplayer-del. Jeg ved heller ikke, hvordan det var i FIFA 14, men i hvert fald her i FIFA 15, det der med, at der så kan, hvad skal man sige, dukke spillere egen avl op, som ikke er nogen spillere, der sådan, altså, ja, andre kan ikke gå ind og finde den spiller, fordi det er en eller anden random generated ting. Ja. Det ved jeg ikke, hvordan det var i FIFA 14, men i hvert fald i FIFA 15, det er det samme. Jeg synes, det er fedt, at det niveau, altså nu for eksempel i min Silkeborg-karriere, som ja, det er der så ikke noget video af, så, men der har en eller anden spiller, hvad fanden er han, højre bak, tror jeg, han er. Ja, højre bak. Som er en eller anden teletop, eller en mystisk. Man kan ikke finde ham nogen steder i nogen register eller noget. Han findes ikke i spillet som sådan, når man siger sådan. Han er user generator. Ja, præcis. Han er bare random generated. Så, men det fede er så, altså han startede som 43, jeg tror, han er oppe på 57 eller lige nu, og han kan stige helt op til 94, tror jeg det var. Og det er jo fuldstændig vanvittigt for en eller anden lille Superliga-spiller, som åbenbart er egenavl, selvom han har et eller andet afrikansk klingende navn. Men ja, han er den, ja, et eller andet teletop ting. Men han kan i hvert fald stige sindssygt meget, og det synes jeg, det er fedt det der med også, der kommer spiller egenavl på den måde, som ikke nødvendigvis ægte spiller, men bare et eller andet random, som så skal prøve at træne op, og det har fandme også været hårdt at få mig op. Det er jeg godt tro. Men det er også noget, det står med i spillet, at spillerne gror hurtigt. Det vil sige, at du kan hurtigere, først, hvis du vælger at gå ud og bygge et hold, kun til den, at du selv scouter dem, så er det hurtigere at få dem til at gro, fordi at det gør de i år. De gror hurtigt, hvis du giver dem spilletid. Så det vil sige, at du kan, jeg kan i hvert fald huske i 14, hvis du skulle have Christian Eriksen til at gro for hans, var det 82 år, eller var. Det skulle du bruge til 80 sæsoner på for at få dem op til 88 år. Før var han, altså, hvor han rammer hans topniveau. Nu har jeg ikke spillet med Christian Eriksen nu, men jeg går ud fra, at han ikke skal bruge så mange sæsoner, for at han topper hans niveau. Vildt er super fedt, fordi Christian Eriksen er jo ud af den verden her, i hvert fald der, som dansk superspiller. Ja, i hvert fald bedre end Bender. Men omvendt, det er vi sgu alle sammen. Anyways, det er jo off topic. Hvad giver... Ja, prøv lige igen. Hvad giver du? Jeg giver 8,5. 8,5? Ja, det synes jeg fortjener. Ja. Ja, men jeg må så sige, som sagt, jeg har ikke spillet nogen FIFA-karrieredele ud over FIFA 15 nu. Og jeg har valgt at give den 5, fordi altså, ja, det er så også fordi, jeg primært har valgt den og lægge den som historie, ikke som karriere, som jeg siger sådan. Og fordi jeg har svært ved at vurdere karrieremoden, fordi ja, det er jeg ligesom ikke rigtig har noget sammenlignet med, som jeg siger sådan. Så jeg har kun vurderet ud fra historien, og jo, man kan bygge sin egen historie, men der er jo ikke nogen historie bag sådan, at du er et eller andet mystisk. Derfor har jeg valgt at give den 5, men den har nok været højere, hvis jeg har spillet andre FIFA også, hvor jeg har haft karriere, hvor jeg selv har spillet det også. Så jeg har nok givet den højere, fordi det er sindssygt fedt, men ja. På det grundlag, jeg har, kan jeg kun give den 5, fordi ja, der ikke er noget større historie. Du er også lidt mere ind til online-delen, har jeg fundet ud af, så... Ja, plus jeg også elsker at spille med god historie. Det kan redde virkelig hvad som helst, synes jeg. Men ja. Ja. Så du giver den, hvad, 8,5 var det? 8,5. 8,5, jeg giver den 5. Ja. Jo, så videre til musik. Musikken i spillet. Ikke lyden, ikke lydsiden, altså ikke alt muligt fans, alt muligt, men kun musikken selve, ja. Musikken. Soundtracksen, der var med. Soundtracksen, ja. Og jeg synes altså, ja. Nu har jeg personligt altid selv været en favorit af den musik, der har været i Flatout-spillene, fordi det er fucking fed musik, synes jeg. Og jeg synes, FIFA egentlig også rammer den meget godt med den musik, der nu kører i baggrunden. Det passer jo godt til, til det, der du ser i forspil. Jeg er sådan et afslappende, men stadig... Passivt aggressivt. Passivt? Det er der noget, der hedder. Det hedder passivt aggressivt, det er der noget, der hedder. Det skal det nok være. Det er ikke de vildt store kunstner, de har med. De har et par album med, eller album. De har et par, Avicii. Sange med fra Avicii, ja. Ja. Det er vel lidt det største, de har. Og så er det selvfølgelig alle de der andre små... alt muligt mindre, som mere lokalt, nationalt kendt, eller man skal kalde det. Ja, lige præcis, som prøver at gøre sig lidt stor, at komme ind i nogle forskellige spil. Og så er det selvfølgelig bare folk, som laver musik kun til spil. Jo, det er også fair nok, jo. Så ja, der var ikke så meget ved at sige omkring musikken. Nej, altså... Ja, det er musikken i spillet, og jeg synes også, det er fint nok, det er dejligt sådan med lidt baggrundsmusik, i stedet for bare at have et eller andet, enten bare helt stille, eller bare et eller andet random genereret og kedeligt musik, der bare kører. Det er rent faktisk rigtige sange, hvis man kan sige sådan, som man går ud og lytter til også, og ja, tager med på ens... Ja, nu tør man næsten ikke sige iPod af hensyn til copyright, men...
indtil med 3 afspiller så, eller telefon eller et eller andet. Exakt. Så ja, jeg giver den i hvert fald 7,5, for jeg synes, det er en fed, ja, baggrundskulisse, eller nu skal alle der med på, så. Det er fandme, jeg giver den så kun 5 der, for at skrive, jeg har aldrig rigtig været den helt store fan Musik. af Du hører jo, kun techno. men ikke af musikken i FIFA. Det er som okay, nogle af numrene er okay, men jeg synes, overall gennem, så kunne der godt være nogle lidt federe numre i det. Der er ikke nogen numre, der sådan siger, og det er et nummer, jeg gerne vil høre igen, og man går ind og sætter dem på en replaylist, så der er jo også for eksempel vælger at gå ud og købe det i virkeligheden. Det synes jeg ikke, der er nogen numre, der siger, at det er det, jeg vil. Det er det nummer, jeg godt kan lide. Det synes jeg ikke rigtigt. Jamen, Selvfølgelig ikke det spil, er det jo ikke. det er ikke det, du er ikke lige frem Guitar Hero eller sådan noget, men Nej, nej, men jeg synes bare sikkert på, at der er et lille hint af, at det er nummer, du hører, som du gerne vil ud og høre mere. ja, Det men synes det jeg er jo ikke, der også er noget. blåret hvis det. Det handler også igen om, hvilken masse musik man lige er til, og der er helt sikkert rigtig mange, der vi elsker den musik genre, eller jeg ved ikke lige, hvad man kalder det, Uden tvivl. der er med i FIFA for eksempel. Og det er jo også derfor, de synes, at det er så røvfældig, man kan sige sådan. Hvor andre så måske, hvad fanden vil det til heavy metal eller noget, så måske ikke ligefrem den musik, de gider at høre på, jo, så. Så det er også igen meget, hvad man lige gider at høre på, så ja. True. Men jeg gav en 5, og du gav en 7,5. 7,5. Yep. Jamen, videre til lyd, som det er, at der er ikke musik, men lyden i spillet, hvordan der er fansen lyder kommentatorerne, når du rammer en stolpe, hvordan der er lyden, når spillerne glider i tacklingen. Går ned i glidende tackling, og så videre. Sure, there will be goal here. og Vice Guys elsker den replik, der. Det er fordi, det er lige så hver gang. Men hvad synes du omkring lyden i spil, Vice? Ja, det. Altså, jeg synes det er fedt, at man kan høre fansene om, ja, om det går godt eller dårligt, som man kan sige sådan. Altså, hvis du er ved at blive tæsket sådan sammen, så holder dine fans ligesom lidt kæft, og de er der ikke rigtig så meget med på stadion, og kommentatoren mener jeg også, jeg har hørt flere gange, at de siger, at fansene er allerede på vej ud af stadion og så videre. Ja, der kommer lidt buråb en gang. Ja, der kommer buråb og et muligt andet, og ja, de ikke gider, de egentlig ikke rigtig gider at være lidt, ligesom de også ville gøre i virkeligheden. Hvorimod, hvis det går pis godt, så kan man også høre, at fansene er helt op at køre, og ja. Og folk kommer nok bare, at mens takningen kommer ind, og du råber bolden, så går de sådan, åh, hvis man også har været til i min Dortmund, har kørt, der hører man på et tidspunkt, der at da jeg skifter nogle spillere ud, der er der simpelthen ved at boot af spillerne, hvilket er en super fed effekt, synes jeg, der er, at hvis en spiller, der får mere dårligt, så får han heller ikke en klaps, eller så får han en boot af. Det er selvfølgelig ikke super fedt, som spiller i virkeligheden, men det er vel bare sådan, det ligger, altså du bliver boot af, hvis du har en pisse dårlig kamp. Ja, det er jo også det tror jeg også, de fleste fodboldspillere godt ved jo, altså hvis de bliver puttet af, så er det fordi, de har noget mod ham som person, det er mere, eller hende for den sags skyld, det er mere, at de har haft leveret en helvede dårlig kamp, og ikke, slet ikke spillet op til det, de kan spille, og bare været en stor skuffelse. Exakt. Så det er jo klart, altså de fleste hold puer jo ind deres egen spiller, hvis det er, han virkelig bare gjort det af helvede til, om det, de fleste hold gør i hvert fald, vil jeg sige. Exakt. Men også er jeg godt klippet spil, der er dem, men ikke, eller der, ikke endelig, men det er jo altid det, som kunne sidde 13'eren, mener jeg, eller 12'eren også, det godt være. Men at du kan høre, når der er bolden rammer stolpen, altså træværket, hvad skal du kalde det for, men du kan høre, at der er en federe lyd. Du kan faktisk høre, at bolden rammer et stykke metal eller træ, eller hvad nu er lavet af. Træ, eller hvad det er. Det er det, man er. Hvad det nu er lavet af. Du kan også høre, når det rammer nettet og sådan noget. Exakt. Du kan, der er sådan nogle små lydtager, som er fedt, hvis der er sådan en vælge mig, som ikke har svaret lyd på for spillet af. Yderligere end bare have nettet eller spillets lyd med, yderligere at undgå at have kommentarets lyd med osv. Og man selvfølgelig også har stadion speakers, som jeg synes er blevet lidt bedre i år. Lidt nemmere at høre, hvad de siger og sådan noget. Og sidste år der kunne du næsten ikke høre, hvad de sagde, selvom du var skruet helt op, fordi alt andet var skruet helt ned. Jeg synes, der måde nogle gange kommentatoren lidt irriterende at høre på. Det er skruet på de andre. Hvad? Jeg skruet på de andre kommentatorer der. I stedet for Marcel Seiler og Anders Smidt. Ja, men jeg synes nogle gange, så er de godt nok irriterende at høre på. Altså det der, jeg nævner meget til det. Jeg ved godt, man ikke rigtig kan sammenligne med noget. Og det er ikke noget med FIFA 15 at gøre, men det var FIFA World, det der free to play gejl der. At hver eneste gang, du bare var på modstanders, ja, inden for 20 meter deres felt, så blev det, jeg ved ikke om, jeg tror det var, hvad hedder det, Tyler, der blev med at sige det hele tiden, surely there will be goal here, og sagde det hver evigt gang, det var lige at tænde på hver gang, det ødelægger ens fokus fuldstændig. Og de siger det også i 15, men de siger det så ikke lige så ofte, de gør det kun, hvis du er rigtig, rigtig tæt på målmanden næsten er gået hjem. Altså når du har trøjet på bolden, når der er den, så går stort set er, der ligger i nettet, først da de siger det næsten. Og så, altså, ja. Og så ved du så også, når han siger det, at du så ikke er mål. Ja, men altså, ja, det er hovedreglen. Hvis de siger det der, så scorer du ikke, så. Det er også alt det fansen, der brøler og så videre, og ja. Det lyder super fedt. Lydeffekterne, hvis man lige meget som regn, eller hvad, så det lyder helt vildt godt i spillet. Og det er en åndssigt lille detalje, jeg ikke mærke til. Men det har det med at gøre. Jeg synes, lydeffekterne fra, når det regner, det lyder helt vildt godt. Så man kan virkelig høre det, at det regner ned. Og man føler, at man
man nærmest sidder der og hører rigtig regn. Det er sgu da klart, at vi er i Danmark, det regner ikke. Det regner ja. Hele tiden, mand. Ja, stadig, altså, man føler, man har... Eller ikke, man føler, man har, men man føler, man sidder og kan høre det altså rigtigt. Og det er ikke bare noget, der er virtuelt, men man føler, man er der. Ja. Hvilket, altså, lyden får det til at føle, man er der, synes jeg. Det er super fedt. Ja, det formår at bringe det ind i spillet. Så, ja, hvad har du givet lyd i karakterer? 8. Ja, jeg har så valgt lige at være lidt mere gavmild og give den 9. Jo. Altså bevaret selvfølgelig, jo, der kan altid laves flere ting bedre, kan man sige. Det er også derfor, at den ikke har fået 10, men... Ja, generelt, man kan høre rigtig meget sådan, hvad der sker rundt omkring på banen, og bolden rammer træværk og så videre. Så jeg synes, det er rigtig godt lavet. Ja. Og det er det vigtige lyd, der med, og så et par enkelte små fede detaljer. Exakt. Så videre til næste punkt, eller har du mere tilføjet til lyd? Nej, jeg har ikke mere tilføjet. Videre til næste punkt, som er grafik, simpelthen. Ja. Så ja, hvad synes du om det? Jeg synes, det er fantastisk. Det er i hvert fald, nu er vi endelig fortsat set på computer, som jeg spiller på. Jeg har lige haft en next-gen konsol, altså Xbox One eller PlayStation 4. Så vil sige, at 4.14, der var det samme, som det var på en PlayStation 3 eller Xbox 360. Det var selvfølgelig mega skuffende på PC, bror, da vi håbede på, at vi fik den nye Ignite Engine, som vi endelig har fået. Og jeg må sige, det ser... det ser fantastisk ud. Det er fedt endelig at få et spil, hvor du kan se alle detaljerne, og det er ikke bare sådan noget flat græs, der ligger der, som du base bare kunne male henover, ligesom fra Sims 3 eller sådan noget. Det er noget. Nice. Men du kan se, græsset er der. Du kan ligesom se græsset, hvad skal man sige, ligger sådan noget, hvis der du går hen over det. Hvis du går en glidende takling, kan du se, der banen, der har haft en takling, går lidt i stykker, og så videre. Der masser af fede detaljer, stadionerne, det ser fantastisk ud, at vi har fået licenseret EA og så videre. Jeg synes, det ser virkelig godt ud. Jeg elsker det. Så det. Altså jeg må sige, jeg synes også, grafikken er bestemt rigtig flot. Men altså jeg synes, selvfølgelig kan man sige, at grafikken er heller ikke det vigtigste i et FIFA-spil, som ligesom historien heller ikke er. Fordi det er jo trods alt ikke grafikken, det er mere gameplayet, det handler om, og ja, hvordan det egentlig fungerer rundt med at løbe rundt med spillere osv. Og score mål selvfølgelig også sjovt nok. True. Men altså jeg synes, grafikken er rigtig flot, men når man sammenligner med andre spil, som har budgetter i samme kategori som FIFA 15, så synes jeg ikke, grafikken er vildt imponerende. Men det er stadig flot, men det er ikke i nærheden af topkvalitet grafik, vil jeg sige. Hvilken spil tænker du på inden for en genre? Jeg sagde ikke genre, jeg sagde samme budget. Ja, samme budget så. Det vil jeg ikke lige specifikt, nu har jeg ikke lige tænkt budget, det vil bare for at lyde smart, men jeg tænker sådan rent sådan bevægelsesmæssigt, altså nu hvis du ser et eller andet som i for eksempel, hvad fanden ved jeg, Battlefield 4, altså, jeg ved godt, måske det er slet ikke samme genre eller noget i nærheden. Samme udvikler, eller så samme kom... Hvad? Ja. Ikke samme udvikler, undskyld. Samme folk, der står bagved og... Men mest når man ser på den måde, de sådan bevæger sig rundt på der i Battlefield, det kan jeg... Jeg synes, det ser bedre ud, og også mere virkelighedstro personer, end det gør i FIFA. Hvor det stadig ligner, det er lidt old-gen, hvis man kan sige sådan, og ikke helt next-gen endnu. Hvad mener du, personer ikke ser real-life ud? Men jeg synes stadig, det er sådan lidt... Altså sådan, ja, du kan ikke sådan... Hvis du ser på dem, kan du ikke se, hvad de prøver at sige, hvis man kan sige sådan, hvis de står i et eller andet, lad os sige... Hvad fanden ved jeg, hvis Messi han lige har brændt et mål, hvor han bare burde have scoret for 30. gang nu. Du kan ikke se, hvad han står og siger. Han står bare med sådan en stor fisk i munden fra en gubbe, eller den, der står og ligner en mongol. Det er sådan nogle små detaljer der, sådan noget. Du kan ikke lip-synke hvis vi siger. Nej, du kan ikke lip-synke dem. Og det ville jo være røvnemt at lave, for de har jo netop brugt motion technology til at måle blandt andet målmændene. Så det ville jo ikke være svært at fucking til at gøre det. Men også. Men jeg tror så også, hvis du kunne få mulighed for at lip-synke, når der var nogen, der havde en lille smule forstand på det, som jeg selv har. Så vil du også kunne se hurtigt der, hvis han siger... Fucking hell, man! I noget af den stil, ja, eller... Give me the fucking ball! Ikke jo hardt for verdensmesterskaberne af. Jo. Men altså, man kan høre sig rå over efter hinanden og råbe skændsord osv. Men så kunne de jo bare vælge at sige, at de ikke råbte skændsord jo. Ja, men det gør du altså under en kamp, sorry to say. Hvis ja, det vil jeg godt, men det kunne de jo bare vælge at sige, at de ikke gør jo. Hvis du har en anden giver, der ikke vælger at spille bolden, så bliver du også pisse sur. Ja, det gør jeg ellers ved, når du gør det. Det er derfor, jeg brugte hende til det. Men ja, grafik, jeg synes, det er fantastisk ud. Jeg elsker det. Jeg synes, det er super flot. Hvad har du givet karakter så? 9. Ja, der har jeg så lige været lidt. Nej, jeg røvde kun givet 8, fordi ja, jeg synes, det kunne godt være lidt pænere. Og jeg tænker navnlig sådan noget som, altså selve stadionet rundt omkring, og målet og sådan noget. Fordi en ting, jeg har lagt mærke til blandt også i film og generelt spil, at når du ser på et eller andet et objekt, der ikke er i bevægelse, for eksempel som stadionet ikke er, stadionet er jo bare en stor passiv genstand, det bevæger sig ikke. Fasen bevæger sig jo, men resten af stadionet bevæger sig ikke. Der synes jeg altid generelt kvaliteten på det, hvor flot det er lavet, det ser meget pænere ud, end resten gør. Det har de ikke gjort her, de har ligesom, ja, hvad skal man sige, trukket ned på samme niveau, som det har været nemt at gøre det betydeligt pænere. Så det så stort set ud til at være præcis det ægte stadion fra virkeligheden. Ja. Og det synes jeg kunne være meget fedt, hvis de havde gjort det. Enig.
Og så savner jeg lidt på Old Trafford, jeg savner også den der pit om bag, eller den der krav om bag ved målet. Den er der også. Du skal bare tackle på en speciel måde, så du ryger ned i den. Det er ikke lykkedes mig at komme ned nu. Jeg har prøvet. Det må jeg arbejde på. Jeg skal ikke godt lide Old Trafford. Jeg synes, det er så kongen at se på. Og så synes jeg Old Trafford. Men det er jeg i hvert fald godt lide. Ja, anyways, jeg har i hvert fald givet den 8, og du gav den 9, så ja. Ja. Jamen, mere tilføj? Nej. Nej, jamen så lad os gå videre til gameplay, som måske er det vigtigste i spillet. Eller er det vigtigste. Ja, det er det trods alt i FIFA-spillet. Men hvad synes du om gameplay-wise? Er det godt? Er skidt? Jamen altså, som sagt, jeg har jo ikke lige fra spillet vildt meget FIFA, men så kan man sammenligne med så mange, ja, generelt bare, hvordan man synes, det fungerer. Og jeg synes, det fungerer rigtig godt også, det at de har brugt motion control, den måde målmændene bevæger sig på ind i målet, og den måde spillerne løber på og så videre. Jeg synes generelt, det fungerer rigtig godt. Nogle gange synes jeg godt, de kunne være lidt bedre til at lave løbende. Det irriterer mig nogle gange, men det er bare mere min spillestil, der ikke passer til 100% den måde, de gider at lave løbende på. Spillestil har meget med at gøre. Ja, men stadigvæk. Altså, jeg synes generelt, gameplayet fungerer rigtig godt, og spillerne laver gode løb, og selv kan finde ud af at tænke sig om nogle gange også, hvilket egentlig er utroligt overraskende. De går meget ind der, at de vil have intelligence AIs med det, det vil sige, at AIs'ene tænker mere og laver bedre løb og mere intelligente løb, og ikke bare står stille og kigger, hvad fanden er det, en måge? Oh, en måge, nice. Men noget, altså, tænker. Ja, men jeg tænker så lidt i gameplay. En ting, der så irriterer mig gevaldigt i gameplay, det er ting, jeg har oplevet 1000 gange efterhånden, navnet når vi har spillet, hvad hedder det, online ting sammen. Når vi kommer op, de kommer op mod vores mål, så hopper vores målmand ud, og vi kommer foran vores spiller, så collider de sammen med angrebsspilleren. Og så ligger de ellers bare i et stort clusterfuck, og ingen kan finde ud af at bevæge sig rundt eller komme noget væk fra det. Og bolden triller bare stille og roligt videre. Og det gør sammen, det sker også med taklinger nogle gange, hvis du laver en lovlig takling, så ligger spillerne også bare collider i en stor clusterfuck. Exactly, og det irriterer mig, det der, at de ikke har større hitboxes, som vi siger det sådan, så Physic Engine er lidt, kan godt være lidt af tricky engang. For det er lavet lidt sådan, ja, det svarer lidt til, at du sidder og kører et bilspil, men bilen bare kører ind igennem hinanden, fordi deres damage mod ligger stor nok, som man kalder det. Og lige på forsvinder en bil rundt alligevel, selvom du ja, lige så forsvinder den bare. Og det er det, der så sker her, ja. Og synes jeg også, det er irriterende, når, hvis jeg kommer løbende med bolden med, lad os sige Messi, jeg løber det hjemme på eget forsvar, bare løber lige op gennem banen. Hvis du så løber ind foran mig, løber ind, du står ikke stille, du løber ind foran mig, og jeg bare fortsætter med at løbe ud, lige ud. Så ramler vi sammen, men det er dig, der får frisparket, selvom det er dig, der løber ind foran og laver obstruction på mig. Jeg synes, at dommerne er rigtig insensitive i år. Nogle gange er det. Jeg har oplevet mange gange, jeg har gået ind i almindelig takling, som jeg har gjort i 4-14 masser af gange, hvor jeg bare har trykket rundt. Gå ind, fordi jeg har taget bolden, løbet videre, så bliver det frispark til ham, og jeg forstår ikke hvorfor. For du går ikke noget ulovligt, at gå ind og pakke bolden væk fra ham og tage bolden videre, men det gør du åbenbart i år. Jeg synes, det er lidt frustrerende, når det sker. Det sker ikke hver gang, men når det sker i en kamp, og du bare er en dommer, som det ved med at gøre, så det er det træls i længden. Helt måske enig. Bliver det forhåbentlig spillet tricket en eller anden mindre opsætning, hvor de gør der, at dommerne ikke er lige så sensitive osv. Det er i hvert fald kunne svinge for det, hvis ikke. Jeg synes, det er meget fedt, at dommerne de sådan reagerer forskelligt, synes jeg. Det de er altså gjort, men jeg synes, der er meget forskel. Der er rigtig stor forskel på det. Jo, er der meget stor forskel på, om du har en dommer, der går lidt til dig, eller en dommer, der går rigtig hårdt til dig. Jeg prøvede for tiden, hvad hedder det, Ultimate Team, jeg lagde lidt mærke til dommernavn, nemlig fordi jeg havde lagt mærke til det. Ja. Hvor jeg så prøvede bare for sjov, hvor jeg tog, hvad hedder det, Hulk gik ned i en tackling bagfra. På en mand, der ikke havde bolden, vel at mærke. Der fik jeg gul kort i en kamp. En anden kamp har jeg slet ikke fået noget på præcis samme tackling, præcis samme punkt på banen. Og den kamp fik jeg rødt kort for det. Jeg kan også teste med, at det kan vist huske den kamp, hvor du var, der skulle med Real Madrid, så hvor du var, du var ved med at takle mig. Og ja, hvor vi prøvede at frispark, ja. Exakt, hvor du var, du var ved med at takle mig, og der skete ingenting. Du skulle nærmest rykke benet af. Ja, jeg skulle nærmest bare sparke dig i hovedet, før der skete noget, altså. Exakt. Og så prøvede vi altså en kamp mere bagefter, og så var der frispark, bare kiggede på det. Der var der frispark bare, det var bare, at han kom til at puste til bolden, altså så var der frispark. Så det er sådan lidt, dommerne må gerne blive tweaked, hvis det kan lade sig gøre. Cirka. Det burde det godt kunne. Lad os håbe på, at IA gør det. Men ja, med gameplay også en ny målmand, synes jeg er rigtig god. Ja. Altså, de er gode på nogle punkter, andre gange, så fjoller de bare rundt. Det er svært at score i år, hvis det er, at, altså i starten af at gå ind i spillet, så var det i demoen, var det jo sweaty goal. Sweaty goals tilbage, ja. Men der kan du sige, den er jo også nem at score på i virkeligheden, fordi hvis der kommer to spillere løbende mod en målmand, der står alene, hvis man kan sige det sådan, så er målmanden klar på den spiller, der har bolden, han kan ikke tage sig af den anden spiller, jo. Målmanden redder flere bolde, synes jeg. Det er svært at score på en mål, hvis det er, at du ikke... Bestemt. Udefra er det svært at score, hvis det er, at... Og lave noob mål. Og den skal vi nok komme ind på, hvis hvorfor kan du tænke for noob mål, det skal vi nok komme ind på. Men jeg synes, det er svært at score for nogle situationer af. Jeg synes svært, at målmanden endelig er blevet bedre. De så også brugt, hvad er det, 2,5 år, tre år på, og fordi next gen målmanden ind her, jeg synes, det er super fedt, at vi egentlig har fået nogle målmand, som er bedre i 14, der kunne du score fra samtlige tænkelige vinkler. Altså, den måde, man kunne score et mål, og det er jo... Jeg kan godt lide den måde, de reagerer på os. Den måde, ja. De hopper efter boldene. Ja, altså, jeg tror simpelthen, de har siddet og holdt øje med fucking... Både, ja, når Nisa har spillet, og
Colombia under VM, når de har set Ospina lave redninger. Hvad er det fucking Ospina-konspirationsteori, der er? Jamen, du har også set ham, at der kommer en stille og rolig bold, som man bare skal tage med, bare stille og roligt gå ud og lige tage en hånd på, hvis han gider. Som egentlig ikke engang er for målet ham, men lige så kaster han sig op og laver en mystisk skorpion ud efter bolden. Nå, ja. Og det er samme mål, man også gør i FIFA. Jeg synes, det er sindssygt fedt at se på, de ja, går så aggressivt efter bolden nogle gange og bare flyver rundt over det hele. Ja, det er fedt, der er målmanden at gå ud, tænker lidt mere selv over, også over situationer, kommer ned og så videre. Der er også, ja, også det, de nogle gange, altså hvis du ikke selv trækker noget mål, nogle gange, så går målmanden også selv ud af målet. Fordi exactly. Det, han mener, det er nødvendigt. Exakt, ja. Det er så som regel ender med en klosterfokker, der så bliver scoret alligevel, men... ja, eller... Det er så også noget, der er svært at score chipmål, jeg har lagt mærke til. Fordi der er, jeg ved ikke, om de bare nerf der, at chipbolden ikke kommer lige så højt op i luften, eller hvad det gør, du skal have mere tryk på, eller du skal have ikke finde at score chipmål mere. Målene kommer heller ikke særlig ofte ud af budet med, så det måske også noget den stil at gøre. Nå, mere derfor. Men ja, gameplay, det er jo, jeg synes, det er super. Der er stadig nogle ting, der kunne være bedre, men det er selvfølgelig altid, når der nyt spil udkommer, der er ting, der kan være bedre jo. Så ja. Hvad giver du den så? Jamen, jeg giver gameplay 7,5. Okay. Jo, jeg giver den 9. Jeg vælger simpelthen at give den 9, ja. Fordi på trods af et par små ting med clusterfuck og alt muligt andet mystisk, sådan små ting egentlig. Selvfølgelig det er træls for at tabe en kamp på grund af det. Ja. Men stadigvæk, jeg synes generelt, det fungerer rigtig godt at måle, men jeg er meget virkelig, jeg tror, at de heller ikke kan finde ud af at tage sweaty goals. Det er de også rigtig dårligt til virkelig. Og ja, egentlig bare den måde, at det hele fungerer på spillet, at hvordan de selv løber, selv kan tage løbende osv. Jeg synes, det er rigtig dejligt at se, men det er selvfølgelig også, jeg har lagt meget mærke til nu, hvor jeg sidder og spiller min singleplayer-karriere som én spiller, hvor jeg kun styrer ham selv. Ja. Så kan jeg jo meget lægge mærke til, hvordan de ellers tager forsvaret og ellers generelt styrer det hele. Ja. Jeg synes, det er rigtig, rigtig fedt at se på, ja, hvordan de hopper rundt der og hygger sig. Men ja, altså ikke engang synes her, jeg synes ikke rigtig, der er stadig ting i mine øjne, som der ikke burde være i spillet, men som er der stadig, og det er selvfølgelig frustrerende. Hastighed og driblinger. Hvis du har en spiller, der kan det, så har du basic fundet den bedste spiller i spillet, og hvilket lige nu, so far, er Messi med 97 i driblinger, hvilket er... OP. OP. Så hvis der vil have en god spiller, der er... kan køre alle forspillere ud, uanset hvad, så skal bare en spiller, der har pace og kan drible. Og altså hastighed og kan drible. En hurtig dribler. Exakt, det vil sige, der er ligesom i 14 derovre, det hvis du havde en spiller, der var stærk og hurtig, så havde du mere eller mindre fundet nøglen. Hulk var beast, ja. Lukaku var beast. Benzeka var beast. Ibarbo var beast. Ibarbo var stærk, god til at håndtere. Bale! Nej, Bale er faktisk god i år, fordi han har gode driblinger. Faktisk forholdsvis stærk. Men styrke kommer ikke så meget ind i spillet mere. Jeg synes, det er en skam, for jeg synes, det var fedt, at det ikke længere bare handler omkring, hvem havde en hurtig spiller. Hvis du havde en hurtig spiller, så havde du også vundet kampen, og jeg synes, det er lidt ærgerligt, synes jeg, det kommer tilbage igen med det, at hvis du har hurtighed, så vinder du også kampen. Jeg vil gerne have, at det er lidt mere balanceret, så der er, hvis du har en stærk spiller. At du kan vinde på mange forskellige måder, ja. Ja, men at lige præcis, at der er flere måder at vinde på, men igen, det lader sig der, at i år, vi kommer tilbage til, at det her sted, der afgør en kamp, og det er jeg ikke stor fan af. Men det er bare mig. Jeg ved ikke, om hvordan I har det med det. I hvert fald skal vi komme til at få, hvad I synes. Er det godt, at det er hastighed og driblinger kommer tilbage i spil, eller vil I heller have, at det skal ligesom 4-4 med styrke og hastighed? Jeg vil sige, hvis jeg skulle sige det, så ville jeg hellere have styrke, hastighed og driblinger. Altså driblinger, altså du kan sige, at hver mongol kan jo drible ikke for noget, men altså bevares jo Messi er bedre til at drible end en eller anden tosse fra Superligaen. Men stadigvæk kan du sige, altså hvis en spiller fra Superligaen kan løbe frem Messi, så og stærkere end Messi, så det vil sige, selv hvis Messi endelig kommer på tæt på ham, så kan han bare stadig skubbe Messi væk og løbe videre, og stadig kan løbe fra ham. Så derfor vil han stadig have en fordel over Messi der, kan man sige. Så derfor synes jeg, at den skulle være mere balanced ud på alle punkterne, kan man sige sådan. Exakt. Men igen, sådan er det svært ikke i år. Vi håber på, at FIFA 16 at det bliver anderledes, men der er selvfølgelig lidt tid til endnu. Ja, må det ikke. Der går nok et lille årstid endnu. Ja, der er underligt lov nu. Nu spiller jeg jo et par et måneder. Oh shit, Sherlock. 9 måneder der omkring, jeg spiller på. 9 måneder? 9 måneder. Undskyld. 11. Hvordan kan du få 9 måneder? Jeg ved ikke, hvor jeg fik 9 måneder frem til. Du har forstået skalaen også op fra 0 til 10, også bare lige for at være sikker på, at du har forstået tallene. Jo. No, anyways, det var i hvert fald gameplay. Vi lader til overall. Overall, ja. Yeah. Men der er ikke så meget at sige der, at overall, det er et fantastisk spil, synes jeg. Helt klart. Det bedste. Igen ude på markedet. PES prøver at komme efter FIFA. Det er noget PES. Det er det faktisk ikke i år. Det er faktisk, hvis man godt kan lide at have rigtig realistiske ansigter, og går meget op i grafikken i spillet, så spil PES. Hvis du vil have bedre gameplay, så spil FIFA.
det er lidt, jeg har i hvert fald med det. PES har de haft en rigtig artist, eller maler, what's it, du kan kalde det for, der vil ind og lave ansigterne, ligesom de er i virkeligheden. Vil sige, at Ronaldo har det rigtige ansigt, som han har i virkeligheden. Altså, det er ikke... Det er mere realistisk i PES med ansigterne og så videre. Men det er jo så også det, der er. De prøver at arbejde sig op til FIFA-niveau, men jeg tror aldrig, de vil komme op på det niveau, hvor FIFA er. Nej, men der handler det jo også om, kan man sige, ligesom så mange andre genrer, at det handler om at så skille sig ud på andre måder, så finde, hvor er FIFA dårlig i forhold til, ja, hvor kan FIFA virkelig forbedre det, hvis de vil? Det er netop sådan noget som grafik og sådan noget. Hvis der er vælger, de går stærkt ind på den i stedet for. Så det handler jo egentlig bare om at se på ens konkurrenter, og se, hvor man kan være bedre end dem hen på, og så tage de vigtigste punkter, og så løbende arbejde sig op med det andet. True. For det tager jo lang tid for PES, hvis de skal til op og lave gameplay på FIFA-niveau. Til gengæld, grafikken tager ikke vildt lang tid. Jo, selvfølgelig tager det er jo ikke bare noget, du lige laver på en eftermiddag, men det er stadig nemmere at overgå FIFA i, hvis man kan sige det sådan. Exakt. Det er selvfølgelig, hvor det er i FIFA, måske jeg har lidt med lidt efter, at sådan, tager andre spil, samme genre, at der grafikken er aldrig, eller er ikke altid vildt god. Det er, altså, der er selvfølgelig punkt, hvor det er, at det er super flot, men bla bla bla. Men fuck det, jeg synes i hvert fald, 4-15 er et fantastisk godt spil, og jeg vil helt sikkert anbefale at købe det, hvis der er, at man kan lide fodboldspil. Ja, yeah, jeg kan egentlig bare kun være enig, altså som sagt, nu har jeg ikke rigtig spillet så mange FIFA-spil, så siden tilbage på Nintendo 64, så jeg er svært at vurdere det i forhold til tidligere FIFA-spil, men i generelt i forhold til et spil, hvor man gider at spille, og man, det har en lang spilværdi, så synes jeg, det er rigtigt. Det er et spil, man kan spille langt, fordi du kan lave så mange forskellige ting i det, altså du kan lave Ultimate Team, du kan spille Pro Club sammen med andre, du kan spille alene, du kan spille karriere som klubtræner, whatever, nu vil et eller andet gejl. Der er så mange forskellige muligheder, du kan spille i så uendelig lang tid. Exakt, men også så lave en undersøgelse, hvor det var, at, eller undersøgelse, spørger også, hvor det var, at de fandt ud af, at det spil, vi har spillet mest hver dag, er faktisk Ultimate Team i FIFA. Bliver der brugt flest timer på hver dag, per individuelle spiller. Det er jo også klart, når man ser på så mange andre spillere, som det så GTA 5 eller whatever, et eller andet gejl. Exakt. Når man ser på, hvor lang tid det completion time er på det, altså hvad er det? Er det 50 timer eller sådan et eller andet deromkring? Ja, jeg for at gennemføre GTA-historien brugte jeg en dag. En dag? Altså 24 timer. 24 timer cirka, ja. Ja. Så lad os antage, hvis du skal gennemføre alt, sidequest, alt hvad der er i hele FIFA 5, eller GTA. Det ved jeg sgu ikke. Jamen lad os antage, at du skal, lad os sige 78 timer cirka. Ja. Deromkring, cirka. Ja. Så har du gennemført alt, hvad der er at lave i hele GTA 5. Du har lavet alle missioner og alt, hvad der overhovedet kan finde på i åndssvagt idiotisk ting. Mm. Hvor i FIFA 15, hvis du først skal spille karriere, hvis du skal op, lad os sige, du starter med en eller anden bundhold, Silkeborg, et eller andet dansk hold, og du er oppe og vinde Champions League med det hold. Jeg siger det bare, at det er Ultimate Team, altså... Ja, jeg ved godt, du siger Ultimate Team er det, der bliver spillet mest. Men det er ikke det, jeg siger. Jeg siger med sådan, hvor lang spiltid der er i det, hvis du vil. Nå, ja. For du kan sige, hvis du starter et eller andet lille Norden-Mongol-hold nede i, ja, Superligaen, whatever, eller endnu dårligere liga måske, at der er lang tid til at bygge det hele op til det, så du har lang tid, hvor du stadig kan spille spillet, og du ikke bare skal sidde og kigge, hvor du kan træne spillere, du kan købe nye ind, du kan sælge det, og så videre frem og tilbage. Exactly. Så der er rigtig mange muligheder for at spille i lang tid, samme også i Ultimate Team, jo. Exactly. Der er mange muligheder, men ja, jeg synes i hvert fald, 4-15, købt, hvis ikke allerede har det. Det er det, hvad jeg er. Jeg er kun rigtig, ja. Ja. Hvad giver du det der? Jeg giver 9. Ja, der er så lige en lille bitte smule mere. Nej, jeg har brugt lidt for mange point på både gameplay og lyd, så jeg giver den kun 8,5. Fedt røv. Nej, men det er jo sådan, altså selvfølgelig kan man sige, at hvis man laver gennemsnit de karakterer, vi har givet, passer det jo ikke helt sammen. I hvert fald ikke for mit vedkommende, ved jeg. Det gør det ikke for mig, men i hvert fald det overhold. Overhold, jeg synes, sådan underholdningsværdimæssigt, det er rigtig godt, og også det, du kan spille sammen med andre, altså ja, venner, familie, whatever. I særlig. Et eller andet gejl, at du kan spille pro-klub og så videre sammen, og ja, du kan virkelig bruge lang tid på det, hvis du gider. Ja, jeg synes, her 15, det er værd. Hvis man ikke allerede har det, så køb det. Det er ud til alle platforme, der er. Xbox One, PlayStation 4, 3, Xbox 360 og selvfølgelig også PC. Så alle har næsten mulighed for at købe det, mindre du har en Nintendo Wii. Åh, en Wii. Så skal vi fucking lave, så du har sådan en lille pad, du kan stå på. Og sådan nogle motion detectors på dig. Tror jeg siger, jeg har meget arbejde med dem, så man kan komme til at spille FIFA, mens du står på de gulv. Det er fucking fedt. Jeg mener også, det med i 13, hvor du havde noget motions, du kunne lige der i hænderne til PlayStation 3, men det bliver det ikke rigtigt, så ja, fuck det. Det skulle meget fedt egentlig. Så ved du godt, der vil gå 2 sekunder, før jeg sparkede dig i hovedet, så. det var bare det der motions... ja, det der et eller andet gejl til Wii, der. Med, hvor der at nu kunne du endelig begynde at motionere foran fjernsynet, og kunne tabe det uden at gå i fitnesscenteret. Der prøvede de også det der lege lidt med. Vi har et fodboldspil, det er jo en super god idé, altså, at bruge det til, at folk kan tabe sig med. Det fungerede bare ikke ordentligt.
Det kan være, det kan måske komme tilbage i 16'eren. Man ved. Meget fedt, synes jeg, altså. Det spændende at se, hvis det kommer tilbage. Hvem ved? Det er jo egentlig bare lave, eller, det er jo bare lige, det er det selvfølgelig ikke, men lave nogle sensorer, du smider på, som jeg håndledsbeskytter, albubeskytter, skulder og et eller andet ting, så den kan se, ved, hvor hvad din krop laver. I salg. Og så et eller andet, måske en eller anden controller i hånden til løber, selvfølgelig, sådan noget som det, så. True. Og så et eller andet, ja, det ved jeg ikke, en bold eller du skal jo ligesom kunne styre bolden på en eller anden måde, kan man sige. Ja, det altså, det fungerede ikke ordentligt. Ellers så skal du lave sammen med et eller andet, hvad hedder det, Oculus Rift ting, hvor du kigger som first person, hvis man siger det sådan. Så det kan være. Så du kan se, hvor bolden er hen, men igen, det er noget, der kommer til at koste rigtig mange penge at lave, tror jeg. Jamen, de vil gerne arbejde med, hvad fanden er det, nogle Sony arbejder med nogle virtual briller, så PlayStation 4 nu, hvor der er, at du så har mulighed for at se det igennem brillerne, så var han skærm, mener noget stil. Der vil sige, FIFA, der vil, altså hvis du, der skal du så lave som first person, hvis man siger det sådan, i forhold til, hvis du skal lave det som motion også, så du selv skal stå og bevæge dig. For det er så bliver det fandme med svært, hvis du skal sætte det og se det op fra tv-kameraet og sparke til en bold og løb, lave et løb og så videre. Du har mulighed for at gå helt ned og styre spilleren ned fra jorden af. Ja, men du bliver ja, hvis du gider det, du bliver bare træls at se på. Det er i hvert fald. Det er lovning, jeg ser i hvert fald. Men ja. Ja. Rigtig godt spil i hvert fald. Rigtig godt spil. Kør hvis I ikke har det. Så jeg har selvfølgelig også lige link til i beskrivelsen for min video i hvert fald til GSP, hvor jeg går ind og køber det der. Yeah. Husk brug rabatkoden er i QRVP et eller andet, mener jeg. Et eller andet noget. Jeg vil bruge den også, og så jeg selvfølgelig gerne sige der, at tak for den gang. Hvad kæft, du brugte lang tid på at sige det, men jeg vil bare sige, vi ses næste gang i næste eller andet video, gejl. Punktum. Ja. Nå, det er i hvert fald det vi prøver at sige. Det er i hvert fald det, ja. Og med igen. Så, cut, Eli. Snart igen. Yeah.